jeg tror, at det, som egentlig ikke er særlig svært at efterleve, det er, at man begynder at holde nogle møder, hvor man bruger og medarbejder imellem. Temasætter nogle af de ting, som kan være svært. Den kultur, som faktisk ligger. Det, som mange, som er kommet sig og fortæller, det er jo, at det er faktisk nogle gange kulturen, man møder i behandlingspsykiatrien eller i socialpsykiatrien, som ekskluderer, som er med til at forhindre, at man kommer sig. Hvad kunne det være? Jamen, det kan jo være, der er jo de gamle fortærskede eksempler, som jeg synes egentlig er ret gode. Ideen om, at vi stadigvæk har medarbejdertoiletter og brugertoiletter. Jamen, det betyder, at vi stadigvæk siger, at der er et forskel på os, der er ansat, og jer, eller dem, der kommer som brugere. Det er jo det signal, som man kan lægge ind i det, at der er et medarbejdertoilet og brugertoilet. Jeg vil sige, at hvis ikke man taler om det, så ved man ikke, om det er det, der ekskluderer eller gør, at brugerne ikke føler sig reelt imødekommet. Ja, det er i hvert fald en hindring for, at man kan tale om, hvorvidt den kultur, man har, den opleves som hæmmende eller fremmende, hvor borgerne kommer sig. Plus, at det kan også være, at man jo kan have forskellige forståelser af, nu sagde jeg før, brugerinddragelse. Mange steder vil jo sige, at vi har brugerinddragelse, vi har et borgerråd, et brugerråd. Vi mødes hver anden uge og taler om vigtige temaer. Men når man så kigger på, hvad er det for nogle temaer, man taler om? Hvad bestemmer? Ja, og hvad bestemmer vi på møderne? Så kan det jo nogle gange være nogle lidt banale ting, der reelt er muligt for at få indflydelse på. Hvor det vi ved, der er sådan forskningsmæssigt belæg for at sige, det er, at man skal bruge en drage på alle niveauer. Det er måske også noget som, hvornår skal medarbejderne faktisk møde? Hvornår er det, vi har brug for hjælpen? Og ikke, hvis vi skal sådan gøre det lidt groft sagt, det er jo ikke hvilken farve kaffekopper, der skal købes, eller om sommerhusturen skal gå det ene eller andet sted hen. Vi har brug for, at man tør tale om brugerinddragelse på mange flere niveauer. Og det sidste tema, jeg tænker, der vi har i tale sat, fordi det er noget, vi ved, der virker, det er det her med medarbejder med brugerbaggrund. Det bruger vi jo stort set ikke i den digitalpsykiatrien, som jeg kan sige, har kendskab til. Fordi vi har stadigvæk et svært ved at tale sæt. Hvad betyder det, hvis vi har nogle medarbejdere, som åbent går ud og siger, jamen jeg har også personlige erfaringer med angst, stress, depression. Vi plejer nogle gange at sige, at hvis vi har 40 medarbejdere, og de er repræsentative, så er der jo netop en 10 stykker af dem, som statistisk set har de her personlige erfaringer med psykisk sårbarhed. Og det tror jeg godt, at man kunne vende til en ressource, hvis man ville tale om det. Og jeg tror faktisk, at det starter et sted med, at mange, når de søger job i socialpsykiatrien, ikke skriver, hvis de eventuelt med personlige erfaringer med, som bruger. Jeg har jo sagt til nogle af de steder, vi har screenet, at hvis man forholder sig til det, så skal man jo være forberedt på, at det kunne stå i en ansøgning en dag. Og før man, hvis ikke man har talt åben om, hvad vil det betyde? Hvad tænker de brugere, som bruger det tilbud egentlig om, at der kunne komme en ansøger, som kunne skrive åben i en ansøgning? Jamen, jeg har faktisk været indlagt og haft et langt sygdomsforløb bag mig. Men nu er jeg jo så kommet mig, og jeg er i stand til at varetage job på lige fod med andre. Hvis ikke man har haft diskussion, så kunne man godt frygte, at sådan en ansøgning den bliver sorteret fra som en af de uheldige, som ikke kommer ind.